Nikolaj Krikau, vi får hentet en smal 26-23 sejr over Nordsjælland i dag. Vi har været lidt i samme båd i den uge her. Vi har været slemt nervøs for, hvordan vi skulle, hvad kan man sige, reagere oven på den flotte sejr over BSV, og så skulle møde et på papiret lidt sværere hold fra Nordsjælland. Hvordan synes du, den mission den lykkedes? Vi er vildt stolte og glade for vores sejr over Nordsjælland. Vi vidste godt, at det ville blive rigtig, rigtig hårdt og sandsynligvis ikke særlig kønt. De teser holdt der bestemt slet ikke. Men overordnet set, så er vi vildt lykkelige for sejren. Jeg har været nervøs for kampen, ikke ud fra, at vi havde nogle sejre i bagagen, men fordi, at Nordsjælland ikke nødvendigvis er et super godt match for os. Plus at vi selvfølgelig sådan rent fysisk spiller tredje kamp på nu. At det kan være svært at få struktureret sin mentalitet ordentligt. Men vi fik lavet en arbejdssejr i sagens forstand, og den er vi helt vildt glade for. Hvad betyder, hvad kan man sige, den situation vi er i lige nu? Vi har jo ikke forventet at have 9 point efter 7 kampe. Hvad betyder det for holdet fremadrettet i de næste kampe? Ja, men først og fremmest så er det jo også, tror jeg, den medvind, vi har i sejlen lige i øjeblikket, der gør, at vi har overskud til at spille slutfasen i dag. Vi spiller egentlig ikke ret godt i lang tid, og selvom de kun scorer 23, tror jeg det var, så er det ikke et udtryk for, at vi dækker super godt op. Det er i højere grad et udtryk for, at Christoffer står godt på mål. Men vi har den medvind, vi skal bruge lige i øjeblikket, og det gør også, at ser ud til, at spillerne havde overskud til at finde den sidste energi i slutfasen. Det håber jeg selvfølgelig bliver det samme med de næste kampe. Nu får vi heldigvis lige 12 dage til at få trænet igen. I den her uge har det været kampe. Ja. Næste kamp, der står den på udebane mod det måske mest stærke hold i ligaen lige nu. GOG. Det ser skræmmende ud. GOG er god. Jeg har fra starten af opstarten sagt, at GOG de kommer til 4 år. Jeg tror stadigvæk, de gør. Derfor kan det jo godt ske at tabe til os. Vi angiver den kamp nøjagtigt, ligesom vi angiver de andre. Med en 50-50 tilgang, kan jeg blive ved med at sige. Og det bliver jeg gerne ved med at sige. Så vi tror stenfast på, at vi kan have 50% chance for at vinde GOG. Og dem jagter vi. Men de næste 12 dage her, hvor den står på træning frem mod GOG, der kan man vel forudse, at du kan sove sådan forholdsvis roligt? Ja, jeg glæder mig til at få lidt søvn. Der har været tryk på nu her. Så jeg tror da, at jeg skal have en lille øl, når jeg kommer hjem, og så skal jeg sove helt til klokken 6, hvor hun har været som nok. Så det glæder jeg mig til. Og ellers så går vi jo ind i en fase, som vi på holdet glæder os rigtig meget til, der hvor vi virkelig kan komme til at træne igen. Vi lever af at træne godt, og det har vi gjort op til de her tre kampe. Har ikke kunnet midtvejs. Nu glæder vi os til igen at få en fase, hvor vi sådan lige kan få justeret lidt til igen. Få skærpet vores ankerspil forhåbentlig. Finde lidt mere overskud på vores bagspillere igen. Og se, om vi ovenikøbet ikke måske lige kan få integreret bredden en lille smule mere. Så vi har lidt flere kort at spille med, når vi skal til Gud. Tillykke med sejren, Nikolaj. Tak.